Cars ready. Nicolaj Krikau, det er 6 uger siden, vi har spillet en betydende kamp sidst. Og nu står vi foran åbningen på anden halvdel af sæsonen her mod GOG i aften kl. 20.30 i Vormbørpallen. Hvad er det for et hold, du er i stand til at sende på banen i dag? Er det klar? Ja, det tror jeg. Vi har haft sådan lidt svingende i januar, synes jeg, hvor vi i den første del har bøvlet lidt med at få folk klar til at træne, som jo er det, man enhver træner håber på i løbet af sådan en pauseperiode. Men det går sgu altid sådan, at folk lige skal ovenpå først igen. Men så synes jeg, vi har haft 14 gode dage nu her, og vi føler os faktisk klar til at tage kampen op for alvor mod GOG i aften. Resultaterne i testkampen, det har også været lidt svingende. Vi spillede nogle udmærkede kampe mod BSV og mod Aarhus. Og den sidste testkamp her sidste mandag mod Aalborg, der så du ikke specielt tilfreds ud bagefter. Er det noget, der giver panderynker, eller er det... Ja, det var det. Det var det da lige en time eller to efter kampen. Men til gengæld har vi haft udelukkende gode træninger efterfølgende, så nu er de rynker væk igen. Og vi glæder os som sindssygt til at komme i kamp, og har jo fulgt GOG's kampe her i weekenden med stor interesse. Og selvfølgelig også med stort fokus på, hvordan... vi kan lukrere en lille smule på de udfordringer, GOG har haft i den weekend her. Den meget, meget dygtige redaktør for Skanderborg Håndbolds hjemmeside, han skriver i en leder i dag, at hjertet det går efter 8. pladsen, men hjernen det går efter at undgå de her nedspilskampe. Hvad siger du til den? Jamen, det synes jeg, der er et ret fornuftigt perspektiv. Hvad skal man sige? Vi er jo godt klar over risikoen, når man benhårdt går efter at komme ind i slutspillet, så risikerer man også at få nogle nederlag, også mentalt. Men dem er vi klar til at løbe risikoen på. Vi er helt med på, at i sådan tæt liga, så kan det hurtigt gå den anden vej. Men vi kigger kun efter et hold lige nu, og det er Sønderjysk. Dem vil vi gerne hente. Held og lykke i aften. Tak. Are you hit? You? Did you ever miss from this distance before? Never. Yeah! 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 Yeah!